Jeg holder umådelig meget af højmessen, både som præst og som almindelig kirkegænger. Højmessen gør søndagen til noget særligt, en dag til fordybelse, som vi alle har brug for. Gudstjenesten med dåb og nadver, salmer og bønder er kirken og kristenlivets livsnerve. Her modtager vi Guds tiltale og sendes ud i den nye uge med håb og forkyndelsen af, at også vi er Guds elskede. Samtidig glæder jeg mig over de mange nye typer af gudstjenester, som er kommet til i de senere år. De er gode og nødvendige supplementer til højmessen. De er ofte målrettede og giver folk en god anledning til at komme i kirken, om det så er til spaghetti-gudstjeneste, babysalmesang, meditationsgudstjenester eller musikandagter. I en hverdag, som ofte er hektisk, har vi brug for gudstjenester, hvor vi kan åne ind og blive fyldt igen og få vores liv sat i et nyt perspektiv.